Jo, så står vi her ved Gezi Park på Taksim Square i Istanbul, hvor det hele gik ned for et halvt års tid siden. Der er stadig demonstrationer en gang hver anden uges tid, og politiet holder stadig klar med vandkanoner lige derovre, men det skal ikke forhindre os i at boste et lille vers for den tyrkiske Eminem Ceza. Så det kommer her. Kredom nok der Belkison, vand må du vælge med mig en i morgen. Giv mig linserne og bælke, det er en i tårn, det vil det ligge, det vil det have mig en i forhånd. Kan den vælge med smontafon, monoton, jeg kører bare bein i tårn. Andet er den, men der er dem i alles, ey, hvem er det i mikrofon? Oh-oh, må du mænd, må du tjen, kjør du mænd, når du sen, gud du mænd, gud du sen. Fenomen, holde tjok, holde tjok, her hjemme, men ikke var med, bare tjek, eller mæm. Eller mæm, dostum, gør det med zem, du som har en bostor, gjør det zem, med zem. Rysgag, gør det med zem, vær det med zem, kalbe med gør det med zem. Sen med det med din jyrje, med det med din kendele, med det med din amaçı, med det med din amaçı, ne var marın, her yeri karaladın, marışır, yaraladın, açmadan aldın. Rüyalara daldın, ballarası, gök arası, İstanbul, kalemap, bugulundan çıktı, emma var hep işte, bas, nad arası. Şimdi, bana babakınız akınız underground, kafanızda kınız ID. Bana babakınız akınız underground, kafanızda kınız ID. Mama, microphone show, microphone show. Yes, det var det. Holocaust, Ceza. Hvis ikke I har set den originale Gezi Park video lavet, så tjek den her i bunden af skærmen. Det er den Gezi Park. Og til den danske politiske statsminister. Vi var nogen, der meget gerne vil have, at I viste, der var afstandtagen fra dansk side op. Får dig til at stoppe det her vanvid. Beskeden er klar. Stop det her vanvid. Det er den Gezi Park. Vi kæmper for altid. Det er den Gezi Park. Erdogan, fald ned. Det er den Gezi Park. Det er den Gezi Park.